Adrian Kappenberger, det bliver 1-1 i dagens kamp her på DS Arena mod HB Køge. Er det et fair resultat, synes du? Det synes jeg bestemt er. Jeg synes slet ikke, vi rammer det niveau, vi har vist i nogle af de andre kampe. Mig selv inklusivt. Og vi er heldige, at vi kommer til halvleg, kun at være bagud 1-0 med den præstation, vi starter ud med. Så kommer vi bedre i gang i anden halvleg og får lavet fortjent et mål til 1-1. Så alt i alt synes jeg, at vi skal være glade for 1-1 for et point. Men er det ikke også dejligt at vide, at vi stadigvæk har troen, på trods af, at vi måske ikke spiller vores bedste kamp, at vi stadigvæk kan komme tilbage og få point? Jo, jeg synes, det er det, vi skal holde fast i ved den kamp her. Men det er klart, vi skal bedre få start mod Jammerbugten på om lidt over en uge. Fordi det nytter ikke noget, det her. Så er det jo oppe bak fra starten af nærmest. Men hvis vi kigger sådan lidt mere på kampen, HB Køge kommer jo heller ikke frem til super mange chancer og har en masse dødbold, som vi egentlig tager os godt af. Det kan man sige, men jeg synes, vi skal vælge at fokusere på os selv i den situation, vi er i. Også i forhold til, at man siger, at vi skal tage en kamp ad gangen. Og på den måde, så var den ene kamp, vi spiller i den, synes jeg ikke var helt det vores tilskuer fortjener at se. Så det må vi revanchere os på. Og vi har jo reddet lidt på en bølge her i foråret, og får jo som sagt også et point med i dagens kamp. Er det sådan lidt et wake-up call også, lige at få en kamp, hvor vi måske ikke spiller super godt, så vi bliver fokuseret 100% igen? Det synes jeg bestemt, og vi er jo heldige, fordi der er lidt over en uge til næste kamp, så vi har mulighed for at træne os i gang igen, så vi står stærkere og skarpere til Jammerbugten om en uge. Og i dag var der lidt under 1000 tilskuere her på DS Arena. Har du en opfordring til, at folk skal komme igen på næste søndag mod Jammerbugten? Ja, det er i hvert fald. Jeg tænker, at sneen har spillet lidt ind i dag, men jeg synes, folk skal komme og bakke op. Hobro Drummers er her helt sikkert og gør en indsats, så vi håber på at se så mange som muligt på søndag. Næste søndag. Tak for det, Adrian. HIK sponseres af Max Outlet. Hos Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design.